på, vi skulle have parat. Ja, den er taget af derude. Ja. Den ligger i hvert fald nede bag. Ja, jeg så den nok ikke i hvert fald. Flight controls. Er vi på? Ja, jeg er med. Det er en duerne på 3 timer, 2,5? Ja, 2,5. Det er der i hvert fald. Okay. Extra full rich. Og brættet får man kold, ja. Stops. Op. 1. Avionics. Ja. Kompas. Ja, der er på banen. Danish 543 kilo, contact Sweden Control 134 decimal 975. Bye bye. Sweden 13497 Danish 543 kilo, bye bye. Rønnetårn fra Tango Foxtrot Echo. Tango Foxtrot Echo, Rønnetårn. 2 personer ombord. Endurance er 2,5 time. Vil gerne ud lave et par landingsrunder og anmode om taxi til Banebro. Tango Foxtrot Echo, Banebro 29, vinden er 220 grader, 8 knop, kun H1023. Restriktionsområde 96 er aktiv til 1000 fod. Taxi til bane 29. Tango Foxtrot Echo. Tango Foxtrot Echo. Taxi til stoplinje bane 29 via rutevej Delta, rutevej Charlie og rutevej Bravo. Taxi til venteposition bane 29 via Delta, Charlie og Bravo. Tango Foxtrot Echo. Tango Foxtrot Echo, korrekt. Rapporter klar til afgang. Rapporter klar til afgang. Tango Foxtrot Echo. Og det hele bevæger sig, som det skal. Yes. Ja. Hvad med det? Og det er De to fra... DC3'eren? Ja.
Yes. Ja. Fald på højre. Fald på venstre. Og et lille fald der, ja. Kigger du samtidig med på den der? Lige se om den ligger der mellem Ja, om det 4 til 6 der, Ja. ikke? Fordi den fejler også samtidig med omdrejninger. Ja, nemlig. Ja. Rønnetårn, Tango, Foster Echo, klar til afgang. Tango Foster Echo, taxi ind på bane 29 via backtrack. 29 via backtrack, Tango Foster Echo. Tango Foster Echo, efter afgang venstre drej, landingsrunder venstre hånd til 1500 fod eller derunder VFM. Efter afgang, venstre er ud. 1500 fod eller derunder, Tango Foster Echo. Tango Foster Echo, vinden er 220 grader, 9 knop, bane 29 til at starte. Til at starte, Tango Foster Echo. Jeg plejer altid at bruge sige banenummer over, fordi så er de helt sikre på. Okay. Det betyder ikke så meget her, men for eksempel på Roskilde, hvor de godt kan krydse over hinanden og så videre. Ja. Der er meget godt for dem at lige gøre. Og så justerer du lige styrkompasset ind i sidste gang. Ja, den passer også der. Ja. Ja, vi har jo klart tog 1023, var det? Ja. Ja, sæt. Ja. Bare for en sikkerheds skyld, Ja. ikke? Ja. Heller en gang for meget, en gang for lidt. Ja, det er rigtigt. Tower, cool 1-2, good day. Okay. Cool 1-2, Rønne Tower, hello. Cool 1-2 single PC-12 to PUBs presently 30 miles in the north of your airfield. Request to enter your Team A from the north to fly counterclockwise around the island for
route recce of the NOCO exercise. Cool 1-2, local QNH 1023. At what altitude? If possible, I'd like to stay at 1,000 feet. Cool 1-2, enter Rønne TMA and later on control zone from the north for counterclockwise circling of the island 1,000 feet. And report entering Rønne TMA. Roger, we'll call you entering TMA, descending down 1,000, cool 1-2. Tango Foxtrot Echo, vinden er 220 grader, 7 knop, variabel mellem 190 og 250 grader, bane 29 til at lave touch and go. Til at lave touch and go, bane 29, Tango Foxtrot Echo. De kalder sig nemlig cool et eller andet. Ja. Lidt længere ned. Ja. Men der er ganske lidt sidevind. Ja. The Cool 1-2 is about to enter your TME, request to stay at 1500 feet, if possible. Cool 1-2, 1,500 feet, yeah, very good, no problem. Report at Haslev. We'll call you.
ikke i tvivl om, når der kommer F-16 her i området? Nej. Nej, jeg synes, den kom nogle gange. Ja, den kom vel... Ja. Først det er noget så landet, eller noget touch and go i hvert fald. Ja, en lav overskydning vel. Nej, han var nede og trille. Tango Foxtrot Echo, vinden er 220 grader, 7 knop, variabel mellem 190 og 250 grader, banen 21 til at lave touch and go. Til at lave touch and go, bane 29, Tango Foxtrot Echo. Jamen, jeg tager jo slås med alle de der papirer til det batteri, for de ville gerne have over med den flyver der. Ja. Så jeg skulle ikke tid til at se, hvad det var og hvorfor. Nej. Prøv at du går ned og kigge et stykke ned ad banen. Ja. Og så prøv at holde retning mod det, der du kigger ned ad banen, fordi lige før du satte den, der begyndte den at lige snå lidt med halen. Jeg ved godt, at den her den er ret levende, men det kan godt lade sig give sig. Tror jeg da i hvert fald. And the Cool 1-2 with the beam has 15 feet. Cool 1-2, roger. Traffic, a beach skipper on a left-hand downwind runway 29er making touch and go, left-hand traffic circuits. Roger, copy that. Confirm we're clear to cross your extended center line. Cool 1-2, affirm across extended center line, and report passing Rønne Harbor. 1-2. Tango Foxtrot Echo. Trafikken er en enkelt PC-9'er, som netop fløj i zonen ved Hasle 1500 fod, som fortsætter rundt langs kysten mod uret. Det bekræfter vel bare? Ja, bekræfte trafik. Bekræftet trafik, Tango Foxtrot Echo. Cool 1-2 from Tango Foxtrot Echo will stay below low 1000 feet. That is complete. Cool 1-2 is 15 feet.
variable between 190 and 26 degrees, og runway 29 clear touch and go. Og jeg skulle måske tage den på dansk. Vinden er 220 grader, 7 knop, variabel mellem 190 og 260 grader, banen 21 til at lave touch and go. Til at lave touch and go, banen 21, Tango Foxtrot Echo. The Cool 1-2 with the beam, Rønne Harbor. Cool 1-2, the Beachkeeper is turning on to a short final runway 29. Yeah, Roger, it's inside, Cool 1-2. Cool 1-2, report leaving the control zone. Roger. Ja, vi er overskudt lidt hver gang, men Ja, det går. hvordan? Jeg har set det vil være. Nej, det kan jo gøres bedre, ved jeg, så Ja, ja. Du har selv gjort det bedre. ja, det er det jo. Han ligger deroppe. Ja, jeg får lige solen i øjnene, så jeg ikke se den. Nå, der. Ja. Det er PC-12, og det er ikke PC-9. Nej. Der er ned ad landmunden. Nej, han skal ikke lande. Han er spurgt til Tyskland. Der Han skulle tager lige en tur rundt om øen. Jeg tror ikke, at han lander i dag. Nå. Ja, hvad, har de været med PC-12'eren før? Der har de da ikke, synes jeg. Nej, men jeg tror, at de flyver mekanikere heroppe og så nogle små ting. Ja, okay. Før har mekanikeren kommet med bil. Okay. Men det kan godt være, at de så lejer en bil, ikke? Herover i stedet for. Nu hvor de ikke skal være her ret længe. Ja. De skulle ikke flyve fredag, og de skulle ikke flyve lørdag. De skulle flyve søndag. Okay. Og så mandag, tirsdag, onsdag, hvis nok. Og torsdag, og så flyver de hjem torsdag, hvis nok. Frank har ringet til mig nemlig. Ham, der er leder for dem. Ja. For gud være, man kender efter hans telefonnummer. Rønne Tower, Oscar Yankee Bravo, Uniform Foxtrot. Oscar Yankee Bravo, Uniform Foxtrot, Rønne Tower. Oscar Yankee Bravo, Uniform Foxtrot holder på GA-parkering og anmoder om taxi til Banebro. Oscar Uniform Foxtrot, Banebro 29, vinden er 220 grader og 8 knop, kun H1023. Banebro er 29 og kun H1023, Oscar Uniform Foxtrot. Oscar Uniform Foxtrot, taxi til stoplinje, bane 29 via rullevej Delta, Charlie og Bravo. Taxi til stoplinjen, bane 29 via Delta, Charlie og Bravo, Oscar Uniform Foxtrot. Skal det tage så lang tid at flyve det op? Men Hvad tænkte du på med PC9'eren? nej, op til Sverige. Nå ja.
Men jeg regner, prøv lige at regne 220 grader 8 knop, variabel mellem 190 og 260 grader, banen 21 til at lave touch and go. Til at lave touch and go, banen 21, Tango, Foxtrot Echo. Jeg prøver lige at regne på det rigtigt, så vi har noget rigtig at gå ud efter. Ja, ja. Men det er jo bare en løsning for at lige kigge på det, ikke? Ja. Du kan godt det. And runner, the Cool 12 is clear of your CTR. Cool 12, Roger, report leaving the TMA. I will call you. Højre ben. Bare lige til at rette den ud. Ja. Nu må man hellere begynde at rette lidt på dig. Ja, det må du meget gerne. Rønne Tower, Oscar Yankee Bravo, Papa Bravo. Oscar Yankee Bravo, Papa Bravo, Rønne Tower. We are ready for taxi out. We would like to turn out left and then make a run-up at the run-up position runway 29 if possible. Oscar Papa Bravo, runway news 29, wind 210 degrees and 9 knots, KNH 1023. Runway 29, 1023, Oscar Papa Bravo. Oscar Papa Bravo, taxi to holding point, runway 29 via taxiway Alpha. You can do on taxiway Alpha. Order position, runway 11 via Alpha and run up on holding point. Oscar Papa Bravo.
may we start with the left turn out of parking? Affirm. Left turn approved. Thank you. Tango Foxtrot Echo, og vinden er 220 grader, 7 knop, variabel mellem 190 og 250 grader, banen 21 til at lave touch and go. Til at lave touch and go, banen 21, Tango Foxtrot Echo. Tower Oscar Uniform Foxtrot, vi er klar til afgang. Oscar Uniform Foxtrot. Efter Beach Skipper, som laver touch and go på bane 29, taxi ind på bane 29 bagom via backtrack. Efter touch and go, taxi ind på bane 29 bagom og via backtrack. Oscar Uniform Foxtrot. Oscar Uniform Foxtrot rapporterer personer ombord og ønsket højde efter afgang. Vi er 2 personer ombord, og hvis vi kan få 4.500 fod. Oscar Uniform Foxtrot. Efter afgang højre drej mod Hasle, stig 4.500 fod VFR. Efter afgang højre drej mod Hasle og stig til 4.500 fod, Oscar Uniform Foxtrot. Ja, det er lige med at få styr på den på... Ja, på byrådet. Det er derovre. Og hold den der. Så, ja. Så tager vi bare rundt og så laver fuld stop. Ja, men det kan godt være, at begge to skal igen først, eller i hvert fald at Cessnaen skal udføres, ikke? Ja. Så kan du bare lave fuld stop bagefter. Fordi han kører ud nu, ikke? Ja. Så kan du bare lave fuld stop Oscar Uniform Foxtrot, vinden er 220 grader, 9 knop, banen 21 til at starte. Bane 29 til at starte, Oscar Uniform Foxtrot. Er det ikke en for høj fart, inden jeg sætter hjulene, eller hvad? Det er lige før du har for høj fart. Ja. Ja, men jeg synes godt, jeg kan fornemme det. Eller? Fordi at den er stadigvæk flyvdygtig. Ja. Og derfor så vil den vinkle. Ja. Fordi at den ikke rigtig kan få... Ikke? Ja. Så siger du bare, at det er fuld stop denne gang. Ja. Egentlig, du skulle lige have lov til at prøve det. Ja, det er fedt. Ikke? Og med lidt for meget fart på, så kan du mærke forskel. Ja. Tango Foxtrot Echo, vinden er 220 grader, 9 knop, banen 21 til at lave touch and go. Ja, det bliver fuld stop, Tango Foxtrot Echo. Tango Foxtrot Echo, banen 21 til at lande.
tilladt at lande, bane 21, Tango Foxtrot Echo. Så laver Tango Foxtrot Echo, hvis du kan, må du meget gerne lave en lang landing. Lang landing, Tango Foxtrot Echo. Jeg regner op med. Han vil komme frem og sige. Brandon Tower, Cool 12 is leaving your TMA in the northeast present time, switching back to Sweden control. Thanks a lot for your service. See you next time. Cool 12, you may leave the frequency. Have a nice day. Bye. To you, bye-bye. Hvis du kan lande næsten hen ved striberne. De første hvide striber derovre. På den anden ende. De to enkelte. Oscar Papa Bravo, report the persons on board and requested altitude after departure. 17 POB, you would like to make a right turn climbing, leaving via Hasle, 1,200 feet. Oscar Papa Bravo, after departure right turn, leave the control zone via Hasle, 1,500 feet or below VFR. Oscar Papa Bravo. Oscar Papa Bravo, behind landing beach skipper, runway 29er, line up runway 29er via backtrack behind. Og hold lidt gas på den. Line up and wait via backtrack, runway 29. Hold lidt gas på den. Oscar Papa Bravo, you can enter the runway now and hold short of taxiway Bravo. We'll enter, hold short Bravo, Oscar Papa Bravo. Tango Foxtrot Echo startede 14 og lander 44. Taxi til parkeringen via rullevej Bravo, Charlie og Delta. Taxi til parkering via Bravo, Charlie og Delta. Det er lige præcis en halv time. 14:44, det er en halv time. Det var meget godt ramt. Ja. Det er meget passende. Sådan. Ja. Oscar Papa Bravo, wind 22 degrees and 9 knots, runway 29er cleared take off. 29, clear take off, Oscar Papa Bravo, will call you rolling. Der er noget hyggeligt over den der gamle slæver der. Ja. Det du har tendens til det, i dag, det var, at du holdt den på gassen, altså du gik ned, og så flærede du, men så holdt du alligevel lidt over tomgang, ikke? Og det gjorde, at den her lette flyver, den havde tendens til at flyve lidt mere. Ja. Når du så satte den
så fik du det der, fordi den var halvt ned og alligevel ikke helt ned, ikke? Ja. Jamen, jeg kan godt mærke, at det var anderledes end jeg plejer. Ja, men jeg synes, du lige skulle have lov til at prøve det. Ja. Jamen, det er sjovt at prøve de der, hvor den er lidt ude for det. Ja. Hvis du på et tidspunkt skal ud og flyve halvhjulsflyver, den er mere følsom end den her. Og både med fart og så videre. Specielt KZ7'eren. Ja. Og med halen og så videre. Der, når jeg kommer ind, så finder jeg et punkt længere ude. Ja. Og så sigter jeg bare ned mod det. Så prøver jeg at holde den, og så holde den steady, når jeg går ned. Og så lige før, eller når den så begynder at komme ned der, hvor graveffekten den begynder at være der, så op, og så holder jeg den bare. Og ja, så skal trepunktslanding der. Ja, alle næsten trepunktslanding, ikke? Og her bliver det selvfølgelig ikke trepunktslanding, men her kommer den ned på hovedhjulen, ikke? Og så når du har så meget fart på, som du havde, så begynder den det her, fordi den er halvflyvende, halv taxiende, ikke? Og så er den så kort i, så der skal ikke meget til, at man, når man som du gjorde, du slap lige pedalene lidt en gang imellem, og så gjorde den det her, ikke? Ja. Så prøv du at rette den der. Ja, og så kommer du lidt for sent, fordi de kommer altid lidt bagefter, ikke? Ja, og så på et tidspunkt, så skal man passe på, fordi at så begynder man at være og være, ikke? Så er det en hjuløb, kan jeg se. Så begynder det andet. Så. Det er en helt speciel lyd, den har. Man kan høre den lang tid, før man kan se den. Ja, det der stjernemotorlyd, det er helt specielt. Ja, det er. Fordi hvis du havde trukket gassen lidt mere tilbage, så er den vel lidt mere kontant, end den er nu, ikke? Men okay, altså man kan ikke være lige... Det kan ikke lykkes lige godt hver gang. Nej, det er det jo. Nej, men i starten var jeg også sådan lidt om, fordi det var sidevinden, men den er jo ikke værre end den. Nej. Ellers har været, så det er jo bare det der med at... Ja. At man lige afkorrigerer med farten, ikke? Jo. Du var meget opmærksom på også, det her var holde farten på 80 ind over tallene, ikke? Altså inden du... Ja, og så lad den gå ned på 70, når du kommer ind over, ikke? Ja. Og så havde du heller ikke nogen flaps ud den her gang. Nej. Det er rigtigt. Og jeg spekulerer på, om det var med vilje, eller du skulle prøve, eller hvad? De første par gange var det egentlig med vilje, men så... Ja, jeg skulle nok bare sætte den på også, for lige at få lidt styr på farten ned. Og den havde tendens til at være lidt høj, når jeg... Ja, det er den nemlig. Så... Men jeg tænkte, det er okay. Det skal jo prøves, ja, og så kan man altid snakke om, når man kommer ned, ikke? Ja.